laver du? Jeg laver et gækkebrev. Hvad er et gækkebrev? Det er et brev, man sender imellem fastelavn og påske. Hvad er der specielt ved at sende et brev mellem der? Det er fordi, der ikke er nogen afsender på brevet. Så hvis derfor gælder det om at gætte mig inden påske, og hvis de ikke gør det, så får jeg et æg. Hvorfor vil du gerne have et æg? Fordi der er slik i. Hvilken høne ligger æg med slik i? Det gør ikke en høne, det gør en hare. Hare ligger ikke æg? Jo, i påsken. Okay, så altså, den du sender til har ingen chance for at gætte, hvem du er. Jo, fordi i stedet for at skrive mit navn med bogstaver, skriver jeg mit navn med prikker, blomster eller hvad jeg nu lige har lyst til. Okay, så du skriver ikke andet end prikker og blomster og andre ting i dit brev? Jo, et rim. For eksempel, mit navn står med prikker, pas på det ikke stikker. Okay, så hvordan laver sådan et gækkebrev? Kan du ikke vise mig, hvordan man gør? Det tror jeg heller, du skal spørge mor. Hvordan laver man egentlig et gækkebrev? Ja, det gør man ved at tage et stykke papir. Og man kan gøre det på mange forskellige måder, men en klassisk måde er at tage et stykke A4-papir, og så folde det fra det ene hjørne ned mod siden, sådan så man får et kvadrat. Så nu har man et kvadrat. Så vil man gerne af med det der stykke, der sidder hernede. Så det folder man op. Sådan der, ligesom en halv papirhat, og så klipper man noget af papirhatten af, så tager man det stykke, man har foldet, så klipper man det af. Så har man den her, der er foldet på midten. Sådan. Så folder man det en gang til fra hjørne til hjørne, så den bliver en trekant. Vinkelret ligebenet trekant, og så folder man igen mod det næste hjørne, så man hele tiden har midten af papiret herhenne. Har du det? Ja. Så kan man begynde at klippe et mønster ned i kanten. Skal huske, at man klipper i den rigtige ende. Hvis man klipper den anden af, så har man ikke noget at skrive på. Men hvis man klipper hernede, så kan man lave en kant, og så kan man også lave lidt her på kanterne, men man skal passe på, at man ikke klipper alt for meget af. Fordi så er der ikke rigtig noget sted at skrive. Men man kan jo bare prøve sig frem, for det er ikke så dyrt med et stykke papir. Så vi prøver også at lave et eller andet. Så jeg tager og tænker, okay, jeg vil først lave et fint mønster hernede for neden. Så jeg tager og laver nogle lidt former. Jeg laver lidt bølger. Snirkler. Jeg skal ikke vælge alt for tyk papir, så er det ikke så nemt at gøre det. Så tager jeg og laver en små halve hjerte her for eksempel. Så har jeg faktisk allerede et gækkebrev. Så kan jeg folde den ud, og så kan jeg se, om jeg kan lide den. Det er altid sjovt at se, hvordan den kommer til at se ud. Så har jeg et fint gækkebrev, hvor man faktisk også har plads til at skrive sin vers på. Og ens vers kunne være sådan noget som: en lille nisse på potten sad, hvad den gjorde, ved jeg ej, men da jeg ned i potten så, en lille gæk på bunden lå. Nu sender jeg den til dig, min ven, og håber at få et æg igen. Mit navn det står med lopper, pas på, det ikke hopper. Det kunne også være sådan noget som en vintergæk, en sommernar, en fugl for uden vinger. En lille ven, som har dig kær, en kærlig hilsen bringer. Men man kan også finde på noget helt selv. Man kan bare prøve sådan at få det lidt til at rime. Hvordan blev dit? Det man skal passe på er, at den ikke bliver klippet så meget, så at den går i stykker i midten. Ikke? Ja.
Men det er meget dramatisk. Så, men der er også god plads at skrive det på. Men det fandt jeg aldrig. Det kunne jeg ikke finde ud af. Nej, det lige. Skal vi prøve at lave en mere? Vi prøver lige at lave en mere. Først så vil jeg gerne lige vise, fordi når man har sådan en rest tilbage her, så er det jo synd, at den går til spilde. Men der kan man også lave nogle sjove ting, og dem kan man jo bare bruge til at lege med. Så kan man klippe nogle små damer og små mænd. Og man kan klippe, jeg ved ikke helt, hvad det er. Jeg tror, det er nogle kaniner og nogle frøer. Dem har I lavet, ikke? Ja, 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 kaniner og frøer. Dem kan man lave med den lille også, ikke? For at lave en mere, hvor den hænger sammen, ikke? Så kan du måske se nu, når du har lavet den anden, så når man prøver at se lidt frem, så kan man se, hvor det er, det går galt også, ikke? Så man kan også lave, så hvis man skal lave de der små mænd, så folder man, så tager man en lille strimmel. Man kan også lime strimlerne sammen, så man får en endnu længere en. Og så tager man og folder den ene vej og den anden vej. Klipper man ind i den. Så nu siger jeg, vil gerne have en lille dame. Nu klipper jeg nogle fødder. Klipper kjole. Klipper her. Og så nogle gange så ender man med nogle meget sjove ting, fordi at det slet ikke bliver sådan, som man lige troede, man havde lavet det. Den her får vist et meget lille hoved, tror jeg. Så kan man ende med at prøve nogle meget sjove ting. Så kan man grine lidt af det. Jamen, det er jo meget skæv den her, men det gør ikke noget. Sådan. Det bliver nok til en del. Så. Nogle gange så ender det med, at de alle sammen falder fra hinanden. Men det er lige at få lavet. Det ser faktisk ud, som om de har hjerter imellem med kroppene. Så kan det blive lidt sjovt, ikke? Så. Vi prøver lige at lave en mere. Man kan også bare gøre det, at man tager et helt ark. Det vil jeg også lige vise. Så man tager et helt ark her, og så bare folder det to gange, så den er foldet sådan. Så kan man også prøve at klippe. Så kan man gøre det, at man tager og... Nu prøver jeg den her, laver jeg bare buet ud i kanten måske. Jeg laver et stort bue her, fordi... Så vil jeg gerne lave nogle huller ind. Hvordan gik det nu? Nu gik det bedre. Gik bedre, ikke? Så prøver du, at, måske kan du folde den igen, og så se, om du kan lave nogle små huller et eller andet sted, hvis du vil det. Sådan. Og her der siger så, jeg vil gerne have, den her skal bare være sådan en med en masse runde former. Så gør jeg sådan der små bobler. Så vi herovre, der vil jeg også have nogle, kunne lave en snørklet ting ind her. Jeg ved ikke, hvad det bliver, men det er det, der også er det sjove ved det. Det er, når man laver nogle mærkelige ting, så prøver man så bare lidt fra, ikke? Nu skal jeg bare få lavet mit rim. Nu skal jeg jo lave rimet, ja. Sådan. Så. Dagmar havde en god ind med. Den blev også meget sjov. Så kan man lave, sige, okay, jeg vil egentlig også gerne have nogle huller her. Så kan man bare række ud, og så lave nogle former inden i den. Stave. Så man gør sammen, ikke? Det kan også være sjov. Hvad er dit rim i det? Jeg vil skrive, mit navn, det står med stave, og blomster i min have. Ja. Det er meget fint. Når man gør det her med at klippe ud, så kan man nemlig også tage og... Jeg har nemlig lavet et andet også, hvor man kan gøre sådan her, hvor man kan også lime noget bagpå, så der kommer en flot farve igennem hullerne. Og med den her, der vil jeg prøve at vise det nemlig, at man kan tage også bare lime noget på nogle steder.
Hvis man har noget silkepapir, eller man kan også have sådan noget papir, som er sådan noget, man bruger til lanterner. Man kan tage og lige en bagved. Så er bare et lille stykke. Så putter man lige lidt lim rundt i kanten. Så kan man lave forskellige farver, så man har forskellige farver, der skinner igennem i de store huller. Det kan blive ret flot, og det kan man lave i forskellige farver. Bare prøve at lave det selvfølgelig så den lige passer, ikke stritter udenfor. Kan I se? Der er der ikke noget andet fast. Se, det kan blive meget flot, ikke? Så sådan noget kan man nok, kan se? Ja. Ja, det er meget fint, ikke? Ja. Må se, hvordan det går så. Med dit. Ja, det ser da fint ud. Hvad skal du så gøre med det nu? Ja, nu skal jeg bare plukke en vintergæk. Ja, det må jeg da. Ja, så kan I selv komme i gang, ja. Dama, se hvad jeg har lavet. Nej, hvor den flotte! Tak. Og nu skal der bare vintergækker i. Vil du hjælpe med at plukke dem? Selvfølgelig. Kom! Hey, dem der, ser de gode ud? Jo, lad os plukke nogle. Jeg tror, jeg plukker tre. Ja. Det her, det må være fint. Ja. Man skal også plukke noget. Sørg for, der er nogen til andre. Ja, ellers er det tarveligt. Så, lad os putte det, vi kunne være med. Og vase. Jeg håber ikke, mine venner gætter mig. Jo, fordi i gamle dage, så håber man på at blive gættet. Fordi at gækkebrev faktisk var et kærestebrev. Så hvis man blev gættet, betød man nemlig, at den du var forelsket i, og så forelsket i dag. Okay, men det er det ikke mere, vel? Nej, nu prøver man det bare sådan en sjov ting. Okay, men nu vil jeg gerne sætte det her i postkassen. Ja, afsted! Og held og lykke med din egne gækkebrev.